Dansk Ingeniørservice er en rådgivende ingeniørvirksomhed, primært inden for industrien. Vi er i dag godt 120 ingeniører ansat, fordelt på 5 lokationer. 3 i Danmark, Esbjerg, Aarhus og København, 2 i Tyskland, Nürnberg og Hamburg. Vi startede som en lille iværksættervirksomhed og har lige så stille vokset som en opgave og en medarbejder ad gangen. Ligesom at vi fik succes med den opgave, vi har løst, og vores kunder vil have mere, så har vi vokset lige så stille med det. Der sker hele tiden mange nye tiltag, og vi er har gang i en stor udvikling. Bare her inden for det sidste år, der er der kommet 38 nye ansigter til, og vi har fået det her kæmpe udviklingshus, som vi sidder i nu. Dansk Ingeniørservice er en virksomhed, som arbejder med teknologi- og produktudvikling for andre virksomheder. Vi løser udviklingsopgaver for vores kunder på deres produkter eller på deres produktionsapparat, som er teknisk krævende karakter, og som kræver, at vi involverer os dybt i deres teknologi, deres organisation. Vi har fagligheder, der passer primært ind til den danske industri. Det vil sige, at vi har mekanik, elektronik, hardware, software, projektledelse og automation. Vi har en meget fleksibel samarbejdsform med vores kunder. Vi kan enten tage ud til dem, indgå i deres organisation som en ekstra ressource, eller vi kan løse en opgave, hvor vi tager kundens medarbejdere ind i vores hus i et projekthotel, og så sammen med vores medarbejdere laver en færdig løsning til vores kunder. På den måde får de meget mere fokus og meget hurtige resultater. Vi baserer vores virksomhed på 5 værdier. 5 værdier, det er fællesskab, fleksibilitet, faglighed, entusiasme og åbenhed. Faglighed er selvfølgelig et nøgleord i det, vi laver. Det er en ingeniørlig faglig disciplin, som vi går ud og leverer til vores kunder. Og det er rigtig vigtigt, at det niveau, som vi leverer til vores kunder, det er højt. Ved at komme ud i DIS, så siger man jo, at man får 10 års erfaring på 3 år, fordi at man simpelthen bliver kastet rundt på forskellige projekter og får lov til at komme ud og smage lidt på en masse forskellige ting. Kunderne oplever, at vi i DIS løfter i fælles flok, at den viden, som den enkelte besidder, den også er til rådighed ved alle de andre medarbejdere, sådan at kunden egentlig oplever, at han får 120 mand i en. Vi tror på i DIS, at den måde, vi arbejder på, og den service, som vi leverer til vores kunder, at den er der et stigende behov for i fremtiden. Det forventer vi, at vi lykkes med, og at vi så om 2,5 år cirka er godt 200 medarbejdere i Dansk Ingeniørservice.